Jeg hedder Lena og er ansat her i Randers Golfklub som cheftræner og har været her i 2 år nu. Og jeg servicerer klubbens medlemmer, gæster udefra med alt, hvad der hedder undervisning af den ene eller den anden slags. Randers Golfklub, eller banen i sig selv, er en ældre herre med en hel del år på banen fra 1958. En kuperet bane med masser af udfordringer, både fra tee, men også omkring greens. Nok nogle af de mindste greens, du finder i Danmark. Så der er rig udfordring for enhver, der kommer hertil. Vi nyder godt af den i hvert fald. Jeg starter min golfkarriere på en par 3-bane i Jesperhus, som ligesom dannede grundlag for, at jeg bare kunne gå og lege alt det, jeg overhovedet har lyst til derovre. Der var ikke nogen tee-tider, der skulle bookes, og der var ikke nogen, som holdt øje med, om jeg gjorde det ene eller det andet. Og grip og opstilling var noget, der egentlig blev sådan lidt selvlært. Men en af direktørerne i Jesperhus kunne lige pludselig se, at jeg skulle have noget mere plads og bolde mig på, så han var så sød og hjalp mig med et medlemskab i den lokale golfklub inde i Nykøbing. Og derfra så udviklede det hele sig. Så kom jeg til Harvig, og så har jeg været lidt rundt omkring også. Så det hele det startede på en par 3-bane med golfkøler, der var noget længere end mig selv. Randers Golfklub ligger i et naturskønt område i Fladbro, lidt uden for Randers. Og vi nyder godt af ca. 1200 medlemmer, som alle befinder sig i et godt socialt miljø herude. Vi har klubber i klubben, og der er også plads til folk, som er uafhængige af klubber. Vi gør plads til alle, og vi ser rig skare af begyndere hvert år, som alle sammen bliver lukket ind i klubben. Så jeg tror, det sociale herude og vores naturskønne område er det, der kendetegner Randers. Min hverdag den handler om at være sammen med klubbens medlemmer, og det kan være alt fra lektioner midt på dagen, formiddag også, hold typisk om eftermiddagen, der har vi også junior, vi har begynder. Så min hverdag består af primær undervisning, og det er fra morgen til sen aften. Vi er heldige herude at have et træningsmiljø, som skaber plads til, at man både får undervisning af mig, men også at man selv står og træner. Vi kan knap nok holde bolde i maskinen over på rangen derovre, så der har vi folk til at hjælpe med at samle bolde også. Men det kan være undervisning individuel og holdtræning, som vi nyder godt af. Jeg tror, jeg har 20 forskellige slags hold på en uge, hvilket får rigtig mange mennesker igennem møllen. Så det nyder jeg godt af. Jeg er golftræner, fordi det giver mig en masse personligt. Jeg er måske lidt egoistisk, hvad det angår, men jo mere jeg kan give af mig selv til andre, jo bedre får jeg det. Og kan jeg hjælpe alle klubbens medlemmer til at synes, det er sjovere at være i den her sport og den her hverdag, så giver det mig allermest. Jeg er glad, når jeg står op om morgenen, og jeg er mindst lige så glad, når jeg kommer hjem fra arbejde om aftenen. Det er et lidt specielt job at være golftræner, fordi det kræver meget af dig i løbet af sæsonen, hvor selvfølgelig alle andre har fri og nyder godt af golfen. Vintermæssigt kan vi være lidt mere off og få lov at slappe lidt af og gøre klar til en ny sæson. Jeg tror, som de fleste trænere i Danmark vil sige, eller generelt trænere vil sige, så er der måske ikke så meget tid til selv at spille. Tiden bliver brugt på at lære andre at nyde sporten, men også at lære dem at forbedre sig. Og det er tilfældet for mig også. Jeg ville gerne spille noget mere, men tiden indimellem tillader det ikke. Jeg skal spille noget mere, når man kigger det den vej, for jeg skal også holde mig up to date med tingene og stadigvæk holde mit eget spil ved lige.
Men for mig, efter jeg er blevet træner, er jeg faktisk blevet en bedre golfspiller. Jeg sætter ikke det samme pres på mig selv, som jeg tidligere gjorde. Når man står i situationen, hvor man ved, at man hverken træner eller spiller nok til at kan give sig selv, eller sætte sig selv under pres, det tror jeg kan hjælpe rigtig mange faktisk, at slippe lidt den her hele tiden og ville gøre sig bedre. Og jo mere man træner, jo højere bliver ens forventning også til sig selv. Og det tror jeg, at ved at jeg netop ikke er i den situation, så tror jeg, det løsner lidt på min egen forventning.